Hallo og velkommen tilbage til endnu et haul. Jeg har shoppet på nettet og i nogle butikker, og jeg tænker, at det skal vi lige snakke lidt om i dag. Jeg har nemlig handlet ud over det, jeg viste i mit sidste haul, because I've got some issues. Vi kan lige starte med nogle sjove småting her. Jeg har købt de her fem genstande her. Dem har jeg købt ned på Makeup Artist-skolen. Den ene af dem, den her i nummer 22, det er faktisk den lip liner, jeg har på under min læbestift i dag. Og udover det, så har jeg købt en Makeup Forever, det er så lip liners, de lange af dem her, i nummer 24 og nummer 25 og nummer 41. Og det er sådan nogle lidt mere, og det var ikke sådan neutrale farver, men det er ikke sådan hot pink og orange og sådan noget. Det er sådan en dyb rød, brun og sådan koral pink. Og den her nummer 22, som jeg selv har på, det er også en rigtig fin, sådan brunlig farve, det er den, der sidder der. Og så har jeg også købt en øjenbrynsblyant i nummer 2, altså farve nummer 2, og det er sådan meget mere tør konsistens af en blyant, som er faktisk en rigtig, rigtig fin farve, som jeg tror, man ville kunne bruge i mange forskellige bryn, alt efter hvor hårdt man trykker og sådan noget. De var sat ned derinde, fordi hun havde lidt ekstra stok, hun sådan skulle af med. Cirka en 50'er, tror jeg, per blyant. Koster normalt sådan 130 kroner per blyant. Så har jeg været en enkelt tur i Matas og købe én enkelt ting. Sker ikke så tit. Og det er den her fra NYX. Det her, det er deres Can't Stop, Won't Stop. Det var også en del af deres Beam Highlights den her måned, men jeg manglede faktisk en concealer, som er lys nok for mig til at bruge inden omkring øjnene og sådan på, til at highlighte med, basically, ikke? I ansigtet, som ligger pænt. Jeg har brugt min Maybelline af dem her op. Det her, det er den fra Maybelline, der hedder Brightener, som jeg har købt, og den bruger jeg kun op omkring øjnene. Den bruger jeg jo ikke rundt om næsen, hvor jeg også er rød. Derfor så tænkte jeg, så prøver jeg altså den her. Den kom ned og var ikke særlig dyr. Jeg tror, jeg kom af med 70 kroner eller sådan noget. Nu må vi se, hvor godt det holder stand. Det er den, jeg har på i dag. Jeg har en video på vej op, hvor at jeg lægger den makeup, jeg har på i dag. Og det er blandt andet den her concealer, jeg bruger, hvor jeg lige laver et check-in i aften. Så der kan man se, hvordan det har holdt stand i løbet af dagen. Så glæder jeg til, at den video kommer ud. Der burde ikke gå færdig mange dage, inden den kommer ud. Forresten så er den her i farven fair. Så har jeg også været i normal. Jeg har som det første købt nogle vatpinde. Jeg har købt dem med træpinde på, fordi at, så ved jeg ikke, der er stået biodegradable. Så tænker jeg, det lyder som noget, naturen har brug for. Selvom de nok har fældet noget af en skov for at få det. Man kan ikke gøre noget rigtigt uanset hvad man gør, men de kostede i hvert fald 15 kroner. Udover det i normal, jeg ved godt, at det her er lidt crazy. Hear me out. Jeg købte den her. Det her, det er en Nivea Men Sensitive Face Moisturizer. Så står der 0% alkohol, no burning. Og så her på siden, så tænker jeg, okay. Og den her, den har vand, glycerin, et eller andet sjovt. Der er ikke olie i. Der er sheersmør i, og det er okay for mig at bruge, fordi det er der nemlig i den her creme, som jeg skal bruge på kinderne. Der er sheersmør i, så det er okay. Der er ikke parfume i, at jeg kan se. Der er nogle ekstrakter i, og det tror jeg egentlig er okay. Det får vi lige at se. Der er ikke niacinamide i, hvilket er rigtig fint. Så er der noget silikon i og noget ting og sager. Så den er uden sprit, den er uden parfume, og den er uden olie. Og fordi at jeg har lidt en mistanke om, at den her er måske noget af det, der hjælper på, at jeg får alle de her bumser i hele hovedet, så tænkte jeg, nu vil jeg altså prøve lidt forskellige cremer og se, hvad der fungerer. Jeg prøvede den på hånden ind i normal, og det føles egentlig okay. Den lugtede ikke af noget synderligt. Så nu må vi lige se, hvad jeg gør. Fordi at jeg har nemlig også købt nogle andre cremer, vi lige skal snakke om lige om lidt. Og den kostede 55 kroner, den her. Så det er ikke så slemt igen. Og der er 75 ml i. Udover det i normal, så købte jeg også sove-eindings. Og det er faktisk, fordi dem her fra NYX, deres lidt lingeries, jeg tror, de er udgået. Jeg kan ikke finde dem nogen som helst steder. Og jeg er så meget ved at have tømt den her. Du kan sådan se igennem den næsten, fordi at jeg bare har skrabet op og ned af kanterne på den. Dem kan jeg jo selvfølgelig ikke finde refills på igen, dem her. Så jeg tænkte, nu vil jeg prøve at se, om der er noget andet, som er tilsvarende. Min veninde har faktisk købt den her også. Og det her, det er Wet n Wild's Mega Last Liquid Catsuit Eyeshadow i farven Shells and Whistles. Og det er også den, jeg har på i dag. Jeg har bare løbet lidt cremeblush igennem min globe også. Så det er måske ikke sådan 100% en repræsentant for, hvordan det faktisk ser ud. Men jeg kan lige prøve for god ordens skyld. Nu kommer jeg lige lidt ekstra ovenpå her. Den er nemlig rigtig, rigtig fin. Så nu må vi lige se, hvordan den holder stand i løbet af i dag. Det har vel kostet cirka en 50'er, den her. Men det var også den eneste farve, jeg sådan kunne finde. Jeg synes, der var værd at købe. De andre blev for grå og sådan noget mærkeligt. Altså, det var sådan nogle underlige farver, som jeg ikke rigtig til hverdag ville gå med. Så har jeg også handlet på nettet. Og det er igen i jagten på en creme. Igen, fordi jeg mistænker, at den her, den giver mig tilstoppet buer, eller hvad fanden man skal kalde det. Så nu har jeg købt, ud over den her, to andre cremer, som jeg kan bruge.
prøve at bruge, så ser vi lige, hvordan det fungerer. Det her, det er CeraVe's Facial Moisturizing Lotion. Så den er specifikt tiltænkt ansigtet, den er formuleret anderledes. Den her, den er mere mat i konsistensen, når man sådan smører den ud. Den koster normalt 105 kr. Jeg købte den på Look Fantastic, og så var jeg lige skide god med noget tilbud og udsalg og rabatkoder, så jeg fik den til 60 kr. Og der er niacinamid i, så det er lidt spændt på at se, hvordan min hud håndterer i længden. Men ellers så ser det ud til at være en super fin creme. Der er også de der ceramider og kolesteroler i, som er godt for huden. Uden olie, uden parfume, uden sprit. Så det er bare... Så må vi lige se, hvordan det fungerer. Og det bliver selvfølgelig over en længere periode, at jeg skal teste de her ting, fordi så hurtigt går det slet ikke. Udover det, så har jeg også købt en creme til at bruge om natten. Fordi jeg er ligesom efterhånden ret forberedt på, at jeg kommer til at blive... knæs fucking hammer, den tør af, hvad jeg har kunne forstå på andre folks erfaringer, min hudlæges udmeldinger og farmaceuten nede på apoteket. Jeg bliver tør. I get it. Så jeg tænkte, måske var det en idé at få en creme specifikt til natbrug, så jeg bare kan pejle lortet på. Og så gå i seng, og så håbe på det bedste. Så jeg købte den her igen. Det er en creme, jeg har ejet før, den her. Jeg har haft den i en tube, hvor det kun var 177 gram, eller sådan noget. Det her, det er 340 gram. Den fik jeg også til 60 kroner, fordi at den står normalt til 105. Nu var der rabatter, jeg brugte en rabatkode, og det jeg var bare for god. Så den fik jeg også til pretty much ingen penge. Så jeg tænkte, nu prøver jeg. Jeg kan ikke teste 3 cremer på én gang. Det ved jeg godt. Giv mig lige en måned, så vender jeg tilbage til jer om, hvordan det står til. Og dertil også, udover at jeg købte den her i sidste haul, som er, by the way, en virkelig, virkelig god læbepomade det her. Så har jeg købt en lidt større en fra et andet mærke. Fedtcreme, fik du at vide. Fedtcreme skal det blive. Så jeg har købt den her. Jeg har faktisk en anden en, som er rød med rød farve i, sjovt nok. Og det her, det er Dr. Pau Pau's Shea Butter Balm til læber, hud, neglebånd og hår. Jeg har ikke tænkt mig at bruge den i håret, og jeg har ikke tænkt mig at bruge den på huden. Men jeg har tænkt mig at bruge den på mine læber, også på min neglebånd, for det ligner lort i det hele taget. Alt efter hvor tør min øjenomgivelse bliver, hang on, hang with me. Fordi jeg fik at vide af hudlægen, at jeg skulle være klar med en fed creme. Han sagde basically, en god fed creme til læber og øjenomgivelser. Det var, hvad han sagde til mig. Så må vi lige se, hvordan vi synes, at den bliver. Så i stedet for klassisk vaseline, så har vi her en balm, som indeholder... Castor, olie, sea, my start. Jeg forstår det her. Solsikkerolie, sea, smør, olivenolie, arganolie, jojobaolie, papaya, ekstrakter. Og så er der noget andre mærkelige ting i. Og det var heller ikke en særlig dyr en, men jeg har bestilt det fra Look Fantastic. Vi kender alle sammen den side. Og de har ikke lagt en kvittering ned, eller en følgeseddel, eller en ordreliste. Nothing. Det var ikke mange penge, en 50'er eller sådan noget. Det var alle de ting, jeg har købt. Jeg har også købt den bluse, jeg sidder med i jo. Den købte jeg også derude at handle. Det var alt for det her haul. Jeg håber, I synes, det var lidt spændende at se. Så må vi lige se, hvordan det bliver med cremer og concealer og øjenskygger og hvad har vi ikke alt. Hvis der er nogen af jer, der har erfaring med nogle af de her produkter, jeg har købt, så må I rigtig gerne smide jeres erfaring ned i kommentarerne. Både på concealer eller øjenskygge eller... cremen her, eller måske den her, eller det er lige meget. Hvis I har erfaring, så vil jeg super gerne høre om. Ellers så må I alle sammen passe på jer selv og hinanden. Smid en tommel op, hvis I kunne lide videoen. Jeg kan godt lide hauls. Jeg kan godt lide hauls. Jeg synes, de er meget hyggelige. Og ellers så ses vi igen i næste video. Hej!